alle sammen. Ja, hej, jeg er i live og det hele. Lige nu sidder jeg og filmer på min mobil, og I får at vide hvorfor lige om lidt. Og det er sådan lækker vinkel nedefra og det hele, fordi det var lige der, jeg sådan kunne sætte den, for at I kunne se mig og sådan noget. Jeg har egentlig bare følt, at jeg blev nødt til lige at lave den her video, fordi at der ikke har været video op i en måned, nok snart halvandet måned nu. Og det er der en super, super, super god grund til, og jeg har ikke nogen undskyldning med. Jeg er bare ikke lige motiveret, for jeg er rigtig motiveret til at lave videoer. Jeg har virkelig bare savnet det. Altså, jeg aner ikke. Jeg er der fundet med på Snapchat, ved godt hvorfor. Jeg tror, det er omkring 400 eller 500 eller sådan noget, der følger med på Snapchat. Så principielt set er der 14.500 eller sådan noget, som ikke aner, hvad der sker. Selvfølgelig er det ikke så mange, der ser med i hver en video og sådan noget, som er fast ser og sådan noget. Men principielt. Og det har så gjort, at jeg har fået virkelig mange sådan unsubscribers. Og jeg tror, det er nærmest 400-500, som jeg har mistet på den her måned. Og det er virkelig, virkelig, virkelig sindssygt. Jeg kan slet ikke forholde mig til det. Jeg sidder bare sådan og kigger på min kanal og bare kan se, at mit subscribertal daler og daler og daler og daler, og jeg kan virkelig ikke gøre noget. Men jeg kan da godt se, hvorfor folk gør det, fordi når jeg ikke lægger videoer op, så har man ligesom den der automatiske tanke, okay, hun er stoppet, også fordi jeg lige har lavet den der video om, at jeg ikke har det mega godt og sådan noget. Og det er jeg virkelig ikke. Jeg har virkelig sådan haft virkelig meget lyst til at filme, og jeg har også filmet et par videoer, men jeg kan ikke redigere, og nu skal I høre hvorfor, fordi der er allerede gået lang tid, og jeg har ikke fortalt hvorfor. Men der skete jo så det, at jeg lavede en video. Nej, det ved jeg faktisk ikke, om I har hørt, men min computer gik ligesom i stykker. Den gamle computer, jeg havde. Hvilket resulterede i, at der heller ikke kom video op i noget tid, før min London Vlogs kunne komme op og sådan noget. Så lige inden min London Vlogs kom op, altså det var ligesom den, jeg klippede på, så havde jeg købt en ny computer. En ny computer, en helt ny, brand new MacBook. Altså det var ikke engang sådan noget brugt, det var brand new MacBook, okay? Og det var jeg bare virkelig glad for, fordi så kunne jeg komme hjem med at redigere igen og lave videoer, og det var pisse fedt. Så gik der omkring, okay, jeg kan virkelig huske, hvor mange der måske overdriver jeg, men jeg tror, det var 2 uger. Jeg lige pludselig så går den død for strøm, ligesom en computer normalt gør. Så sætter jeg så mit stik i, og så var den så ikke lavet. Så jeg tænkte sådan, okay, hvad er der lige galt her, ikke? Så jeg lod den stå til næste dag, og jeg satte stikket i, og den virkede ikke, og mega fedt, så gik den så i stykker. Jeg aner vitterligt ikke, hvorfor den er gået i stykker. Jeg har virkelig ikke gjort noget ved den. Jeg aner ikke, hvorfor den er gået i stykker. Så gik der 1 uge, 2 uger, et eller andet. Så ville jeg til reparation, fordi hjemme med mig er vi meget langsomme til at få gjort noget ved sådan nogle ting. Ja. Men hvad skete der så, da jeg satte ledningen i? Der skete simpelthen det, at den virkede igen. Så tænkte jeg, halleluja. Og hvad skete der så om aftenen? Den gik død for strøm, og det virkede ikke igen. Mega fedt. Så det var en gang til, hvor den har virket, hvor jeg havde redigeret næsten en hel video. Jeg sad virkelig bare intens, for jeg vidste, at den ville dø igen. Jeg vidste bare, at den ville dø. Så jeg sad intens i 3-4 timer. Blev ikke færdig med den her video. Spild arbejde, fordi nu rører det i vasken, ikke? Og den gik ud, og jeg var ikke færdig med videoen. Så nu besluttede vi os for, okay, nu skal den virkelig til reparation, fordi at det kommer til at ske igen. Måske at den tænder, men så slukker den igen, og så er den død i virkelig, virkelig lang tid. Og der er også gået 1,5 måneder eller sådan noget, og så her i sidste uge satte vi den til reparation, eller sendte vi den til reparation, og jeg var virkelig frustreret over, at de ikke bare kunne give mig en ny eller sådan noget, fordi jeg tænker, det er virkelig for dårligt, når man køber en computer, og den går i stykker. Sådan lige efter, altså der er jo en grund til, at man køber en ny, det er jo nok fordi, man har brug for den, ikke? Det er ligesom grund til, at jeg ikke har lavet videoer, det er simpelthen bare den simple, simple grund. Sagen er den, at jeg er den eneste i hele min familie, som har en MacBook, og jeg har prøvet på min søsters Windows-computer, og jeg kan ikke finde noget program, hvor jeg kan klippe film på. Og nede på skolen, der laver alle eksamen, og jeg ved ikke hvad, så der kan jeg heller ikke låne deres computer, og jeg har ikke nogen converter til iPad'en. Så jeg kan ærligt ikke gøre andet, end at sidde og filme, og så jeg kunne lægge dem op. Og jeg er virkelig, virkelig frustreret over det. Jeg håber virkelig, at I vil sådan lade være med at trykke unsubscribe, please. Fordi at jeg føler virkelig, at jeg er virkelig motiveret. Og jeg har også i alt den her tid prøvet sådan at sætte mig lidt ned og lægge hjernen i blod og komme med forslag til nye videoer, som kan være mere inde på, hvad jeg gerne vil lave. Og også nye serier og sådan noget, som jeg tænker måske at lave. Jeg ved det ikke helt. Nu ved I i hvert fald hvorfor, og det er virkelig frustrerende. Og jeg vil virkelig håbe, at I vil blive ved med at stay tuned. Og så vil jeg lave videoer så hurtigt som muligt. Og jeg håber virkelig, at jeg kan få min computer, inden vi skal ud og rejse. Fordi at jeg vil gerne lave vlogs, så jeg vil gerne lægge dem ud og sådan noget. Så jeg krydser fingre, og jeg håber, at I krydser fingre med mig, at den virkelig snart bliver færdig. Så jeg håber, at I kan leve med det. Jeg kan ikke. Jeg går over mega indebrændt, fordi at man bare har den her lyst til at lave videoer. Og så kan man bare ikke. Og I aner ikke, hvor frustrerende det er. Jeg håber, I forstår, hvorfor jeg ikke har lavet videoer. Så, og så håber jeg igen, at I ikke vil unsubscribe. Og så bare stay tuned, for jeg vil prøve alt, hvad jeg kan. Så ja, nå. Vi ses. Hej hej.